kan ikke tage et helt bord. Er drengene nede? Hey, sådan. Og så håber jeg uanset hvor I nu skal undervejs, at I får en dejlig tur og en rigtig dejlig dag til jer alle. Blast. Have a blast. Dixie. Go ahead. Nice fuckers who spiller chess. Nå, okay. Start lige forfra. Okay, prøv at se der. Se der. Sker der? Jeg hedder Ville. Jeg hedder Bertil. Tilsammen er vi 2 til tango. Ja. Ja. Jeg dabber mig selv op. Jeg gjorde sådan her. Nej, vi er så dårlige til det her. 3, 2, 1. Okay. Hey, jeg hedder Ville. Mit navn er Bertil. Og tilsammen så er vi 2 til tango. Og vi spiller her i Hillerød i dag på Tempo Festival 2024. Klaverfabrikken. Det er bare only good vibes. Og en masse hoppen op og ned. Og håber også, at alle kommer til at svede. Ja. Fordi de ikke kan stå stille. Det er meget det, vi prøver, bare at folk ikke kan stå stille, når vi optræder. Forhåbentlig det lidt går vi rigtig mosh. meget op i. Hvis det går helt crazy. Mosh. Lidt crowdsurf. Ja. Yeah. Det vil vi rigtig gerne have. Check the outfit though. Må vi se. Got the cream sweat. Akira shirt. Mix the green and blue. Boom. Let's get it. Helt frisk til Jens dog. Say less. Der kommer nye bukser på senere, ikke til fejl. Når man ikke kan lave vibrato i virkeligheden. Det er det, man gør. Er det det, man gør? Hvor mange gange har jeg lige stået på en Han var artist som fucking 11-årig, mand. Det skal han knows. Nu er han bare den bedste manager i hele verden. Prøv lige at tjekke det ud. Bro, jeg er fucking thirsty, bro, men... Manager. Så løber jeg. Lyder det godt? Altså For den er ikke til at glemme. Kun i stemmen, der kan føre mig hjem. Og jeg snakker altid uden at svare. Så jeg ikke går hjem mig hen. Kun noget, der kan trænge igennem. Tænker vi lader alt igen. Ringer til dig 100 gange. Jeg har en ting, jeg gør det hen. Jeg vil ikke være din ven, for jeg vil gerne være mig mere. Fortæl mig, hvor du vil hen. Jeg håber, du endelig er forbi. Du får mig i mine følelser. Fortæl mig, hvad du føler. Jeg er lidt kold ligesom en køler. Luft mig ind, jeg står og fryser. En ægte hej. Yes. Der er en ting, jeg altid gerne vil have, ikke? Og det er sådan en skammel lavet af en mammutfod. Det vil også gå hårdt. First place in the Yapathon goes to Funk. I cut, man. Fuck. He Yap. And look at Mr. Yap. Bro, han samler bare sådan der for alt. Det koster med flere millioner. Bare til. Det går Hey, ikke. not the banana, man. Skal det godt tage dig fra den skrald, bro? Hallo? Ja. Det er Mr. Yap. Det er borgmesteren af Yap. Han vil godt tale med Bertil. Hvad så? Det er borgmesteren af Yap. Ej. Rigsborgslund? Bygget af en af... det er sgu glemt. Anton Johns farfar har været med til at bygge det her slot. Altså tipfar. Ja, det er rigtigt nok. Jeg ødelagde med Romeo. Jeg synes, det er svært at synge i dag, ikke det? Jeg føler ikke, jeg kan ramme de der tones. Nej. Der er altid et moment op til, at man skal spille, hvor man bare har det fucking stramt. Og jeg kan finde på at skide op til 6 gange inden. Ja. Men det er det største relief, når det så er overstået. Og det er derfor, man gør det. Det er det vildeste sus, man opnår, når man træder op på den scene. Og det plejer at gå alt for hurtigt. Men man må tage det sur med det søde, bro. Fordi Du speaker lige nu, bro. det er fucking angst-inducing at skulle stå op på sådan en scene. Manden, der ikke engang buset, og han speaker. Jeg spætter, bro. Jeg Ja, du speaker ikke. Nå, du spætter det der mener med speaker. Ja, jeg ved ikke, sådan,
Damn, det var bare lidt. Vi nailer den altid dog. Ja. Jeg håber bare ikke, man kommer ned på scenen og sådan der, at man føler, at man lavede fucking mange fuck-ups, eller sådan. Nej. Skal gå rundt og spørge sådan, lød det godt? Ja. Jeg føler, at det var lidt... Det er det værste. Det er det værste. Ja. Og det føler jeg, at vi alle sammen har prøvet. Sidste gang jeg spillede, så havde jeg det sådan fucking nederen. Men jeg synes, har bare en det god lyder sygt. mavefornemmelse. Ja, det er det, hvis man har det sådan, så skal man low-key ikke sige det til nogen, fordi der er ikke nogen andre, der har det sådan. Folk vil bare gerne support. Og det vi har, det er jo straight flames. Jeg føler mig så awkward, når jeg står i en crowd og kigger på Jeg folk. hader det. Ja. Jeg hader at stå og danse. Jeg tænker over, hvordan jeg ser ud. Ja. Det er så mærkeligt. Hvad for nogle moves, man skal lave? Så. Ja, præcis. Men det gør jeg også til normalt Og så nogle gange så laver jeg noget sådan. Ja, og så er det over. Var der nogen, der så det? Ja, præcis. Det er så weird. Men jeg har det sådan der til hver en fest, sådan der, når de står sådan der og hører, jeg ved ikke, Gilly eller sådan noget. Ja. Sådan der, skal stå sådan der. Nå, men på floor eller hvad? Ja, Jeg ikke føler bare bare, det er sådan en difference, når det er en crowd til en koncert. Det er som om, at der er sådan en ting med, at vi alle sammen sådan skal se seje ud, når vi lytter til musikken. Nej, den bedste du gør, I kan også ligesom herude sådan der. Hvis du skal stå og se sej ud, så skal du bare stå sådan med din drink sådan der. Ja, men jeg har stødt på problemer, fordi jeg havde drukket min drink, ikke? Og så stillede jeg dåsen, og så vidste jeg ikke, hvad jeg skulle gøre, så havde jeg pludselig 2 hænder, bro. Ja, okay. Og jeg følte sådan her, det var for meget. Ja, det var Så stod jeg på et tidspunkt, så gjorde jeg lavet den her variation, bro. Så sådan her. Så kommer den herop, bro. Så jeg havde lidt nogle variations. Og så kom den her. Men uanset. Og så kom den her, og så stod du bare, Ej, der er nogen, der ringer. Hvem er det? Fabi? Bro, kom ind i køkkenet, vi står der og te. Jeg er lidt fattig. Nå, han er på der to. We turn up, no! Ja, jeg lavede carrot. Shouts out, Aslak og incoming. Har bare stået i Hvor fandt du en carrot? Hvad er det? En lille løs. Det er altid godt. Nå, what? Han er der! What the fuck, bro? Hvorfor tager du den vej? Hvad? Tager det ikke længere tid at gå ud på toilettet? Jeg skulle ud og pisse, og så kan jeg bare lige høre en lille løs. Nå. Der skete også det mest crazy for mig. Min lille søster, hun er kommet. Jeg elsker min lille søster, bro. Hun havde The Gang med. Hun havde 15 Jonas Risvig fans med. De lignede alle sammen hinanden. Men altså, min lille søster, hun var ligesom der leader, ikke? De lignede alle sammen min lille søster. Bro, shut your bitch ass. Hvad synes du? Sofus, slap lige af. Crowded? Ja. Det var crazy. Jeg var jo en del af det. Så Du stod bare og det var ligesom det, jeg havde at sige. Nej. Men jeg tripper low-key lidt over, mine venner, de sådan nu, eller der er en, der har sådan, vi har misset toget til at have en god koncert, bro. Ked af det. Hvad skrev de det til? Det skrev TV sådan der. Jeg missede toget. Mig har bare misset toget. Ha' en god koncert. God aften. Jeg tror altid, Man misset toget. Straight up. den er også gratis i dag, og det kører hver 10 minutter. Jeg tror bare, det gik op for dem, at de er kommet for sent ud af døren, og de kan ikke nå det. Phone hen. Willy, du sagde, du havde nøje på, om de gjorde det med vilje. Altså, Nej. Det igen. Nu tænker jeg for meget på folk. Nu tænker jeg... Det er det mindstate, man er i, inden man skal spille. Ja, så hakker man sig selv ned, man piller sig selv Det ned. Men efter man har spillet, så er man bare op og flyve på en sky. Når du fik mig det her Svæve på en sky. Ja, det bliver skide. Og det skal bare være fedt, at den er ho. That's that shit. Vi skal bare ind og fucking følge den af, bro. Vi skal bare have det Vi godt. har en pakke. Og det er fucking lige meget, om vi laver fails, om vi glemmer tekst, eller om vi gør whatever, bro. Vi skal bare have en fest. Pakken endnu en gang er, at vi bare går fucking abelort. Vi synes, det var lidt nøjent. Der var lidt få mennesker, men det er bare opportunity for at lege. Ja. Nej. Jo, vi har en Bing Bong Bornholmer. Bing Bong Bornholmer ur. Kvitte vitte vit bom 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 bom. Bing Bong Bornholmer ur. Kvitte vitte vit bom bom. Bing Bong Bornholmer ur. Kvitte vitte vit bom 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 bom. Bing Bong Bornholmer ur. Kvitte vitte vit bom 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 bom. Bing Bong Bornholmer ur. Kvitte vitte vit bom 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 bom.
som en drøm, og jeg vågner ikke. Kan ikke få det ud af hovedet, det var et blik. Mit hjerte dunker, jeg er obsessed, brug for mit kick. Jeg vil åbne op for dig som et dobbeltklik. Du skal finde, ligesom Holger, men er sikker på, jeg finder. Der er meget